Ja, hvis du sætter den ind under her, så... Ja, det er fint, den har det godt. Det finder du svært, det finder den der stive. En stige? Ja. Nu er der næsten. Jeg har. Så. Det her bliver ret svært. Jeg er så tæt på kanten her, som jeg overhovedet kan være. Godt, du er perfekt. Sidder den rigtigt derovre ved dig nu? Den skal lige en millimeter længere over mod dig. Så du kan godt slukke den her. Sådan der. Nu er det så perfekt, som det overhovedet kan være. Perfekt. Så jeg kan godt have en enkelt spændende over mig, tror jeg. ja, kan du sætte en på? Ja. Okay. Mens du lige har den der, så vil jeg lige overhente den hammer. Yep. Jeg skal lige have hammeren, den der lille den der. Yes. Det bliver nødt til at skrue den af igen. Så ser jeg ikke. Skru den lidt af. Jamen, det er bare mig. Okay. Nu rykker du kun lige ind. Jeg rykker ikke. Jeg prøver ikke. Det kunne være den med. Well done, very best. Yes. Så sidder der. Så fandme også. Så skal jeg jo på en eller anden måde ind til dig også. Ja. Nu sidder den forhåbentlig fast der. Det håber jeg. I will do some jump. Hvor er det ret trygt, hvis det ikke er kontakt med den her? Okay. Du vil sige. Så spænd den på derhen, og den skal op på ydersiden, eller kan du ikke sætte den på indersiden? Det har jeg ikke gjort den lige. Nej. Kan du snige ned derovre? Nej, ellers så bare sætte den om på den anden side. Det støder jeg på den her. Gør du det, hvis du vender den, eller hvis du kører den om på den anden side af den også? Ja, det er det. Og nu skal du så lige vende den om igen. Det er bare fuldt lidt. Nu er den jo inde på den her side. Bare billedet. Det er interessant, når man skal den faste. Og jeg kan køre den overfra. Jo, det var med mine fingre, mand. Er du sindssygt? Hvor skal jeg bare fjerne den her vej? Det skal vi bare lige gøre op lidt. Halstung i den plade her, når man står med den længe. Ja. Hvad er det? Hvad er det? Det var lige spændende. Det var virkelig godt. Det næste var godt. Jeg tror dog, det sidder dog. Bussen. Det er egentlig på her. Det bliver i hvert fald holde. Okay, og egentlig brug for nogen derhen af. Fordi den skal holdes op herovre. Ja, det er godt. Fordi vi starter med at svejse den anden her, og så rykker vi det ned mod din anden bagefter. Fordi ellers så bliver det helt bare sådan en båd med det. Det skulle lige vel. Nej, det går på den anden side, den skal du klare.
Den stod heller ikke helt om muren, den der. Det er faktisk helt korrekt. Skal jeg snige den derover? Kan vi det? Kan du snige den derover? Hvis jeg holder den, så kan du skrue den på. Bare skrue den op lige der. Der? Ja. Det er godt, man ikke kan se oversiden på kameraet, fordi det ser kraftigt godt ud. Gør det? Nå ja, det er alle spænderne. Hvor vil der være her? Nå, det burde være fint. Det burde være så fint. Måske skal vi have den her. Den her skal faktisk tås op. Hvorfor sidder den i spænden her? Det fik du sat den der ind. Ja, okay. Så den her side skal faktisk op herovre. Jamen, hvis du tænker over den anden side, så Ja, ja. det er godt. Har vi en ekstra en, så vi kan sætte hen i enden der, så jeg kan sætte lys komme igennem og det. Ikke altid, fordi Herhen? Ja, i begge sider. Bare ikke begge hjørner. Oh my god. Skal jeg have en svejser?